Det er vigtigt at have fokus på leg i den pædagogiske praksis, fordi at vi ved, at i legen favner vi det hele menneske. Der har i en årrække været et stærkt fokus på læring og læringsmål, og på den måde en slags reduktion af den måde, vi har kigget på børnene på. Med legen, der kalder vi altså dannelsesperspektiver frem, og vi håber på, at vi med legen kan genvinde de vigtige dimensioner for den pædagogiske praksis. Vi ved, at når børnene kommer ind i skolen, så er de sultne efter at vide noget, og vi ved, at når de går ud af skolen, så er der 20%, der er skoletrætte. Når vi tænker, at legende tilgangen kan være en mulighed for at imødekomme den problemstilling, så handler det om, at i legen er man nysgerrig, intens interesseret i det, man er sammen om, og man har bare lyst til, at det skal blive ved. Og det er det, vi ønsker, at skolen også skal være for børn og unge. Vi ved, at en diversitet i legemuligheder betyder flere deltagelsesmuligheder for flere børn. Vi ved også fra forskning, at er børn med i leg, så betyder det også, at de oplever sig som en del af fællesskabet. Og det at være en del af fællesskabet er en del af det at have et godt børneliv.